Der kyssede jeg min første pige, selv hvis jeg har været sammen med hende i dag. Så er det mange år. Puh, ja. Ja, der er det, altså ikke kunne holde ud i 25 år. Du ved ikke, hvad jeg er bange for. Jeg er død og bruger det inden anden. Hej. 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 Dag, Pernille. Velkommen. Hej. Tak, fordi vi måtte komme. Ja, I er meget velkommen. Jeg har en overraskelse med til jer også. Og hvad er det? Og han kommer her. Dags. Hej. Hej. Nu har jeg aldrig. Kosov her. Velkommen til. Der er jo køleskab. Næh, hvad nu det? Det er flot til køkkenet. Og må jeg få lov til at lave noget mad? Ja, tak skal du have. Det må jeg gerne, så vi går ind. Tak, kom ind for. Tak. Ja, det er ikke sagt noget om. Er du klar med bakken, Pernille? Tak skal du have. Det er veludstyret, må man sige. Er det, venter I gæster, eller må jeg tage af det her? Eller? Det var faktisk meningen, jeg skulle bruge det. Hvad så med, jeg laver gæstemaden? Jeg havde faktisk købt den, inden jeg vidste, Pernille kom. Her er en kalveborgklump, og her tror jeg, vi har en kalveborgklump til. Det er jo herligt. Så laver vi kun én ret, så laver vi verdens bedste kalveborg. Hvad skal vi bruge til det? Der skal vi bruge, der er jo mange sjove ting her. Der er noget stegesky, jeg ved ikke, om du har noget kvong, men det kan man bruge til kraft, der, hvis det er. Åh, så noget melon. Okay. Og en god råd til. Der er nogle blommer. Blommer er rigtig godt til sådan noget. Oppe i sådan en kant der. Hvad har du været med? Tomater, det ligger jo hernede. Nå, nu tror jeg godt, det er okay. Ja. Der er masser af tomater og gulerødder og blomkål til en lille salat, hvis jeg må lave sådan en også. Det må du meget, ja. Det hele startede i anden klasse, og for kort tid siden kunne de fejre sølvbryllup. Kjeld og Hilde har tilbragt det meste af deres liv sammen. Kjeld har altid skrevet tekster, og i midten af 60'erne kastede han sig over pigtrådsmusikken. Men det skulle blive dansktoppen, der for alvor satte skub i karrieren. Hilde har aldrig alene passet hjem, men der skulle dog en hel del opfordringer til, før hun for 12 år siden valgte at gå med sin mand på scenen. Det er blevet til mange tusind job på landevejen, Melodi Grand Prix og pladeudgivelser, samt dette år stor succes i driften af Nykøbing Falster Revyen. Ja, det er så vores. Ja, det er vores have. Ja, den var simpelthen en mark for, hvad er det, 7 år siden, ja. Der var hverken vej eller noget, som det var en mark. Var der slet ikke en hus på den her? Nej, overhovedet ingen ikke. Ingen vej eller noget. Det var en mark med ukrudt på, simpelthen. Det er ret svært sådan at sige, hvor vil vi bo? Ja, hvor vil vi bo her på den mark? Hvorfor blev det så lige den her mark og den her grund? Det har noget med området. Det er omgivelserne i det hele taget. Hvis man går lige herover, 200 meter over, så kommer man til store marker, hvor får og køer og heste går og græsser. Så det er ligesom at være på landet. Du bor ikke ret langt fra centrum i byen, og alligevel så er du på landet. Og det var det, som vi fandt sådan helt for. Der er nogle af jeres naboer, som der faktisk er flyttet med her. Ja, det var jo fantastisk, fordi vi oplevede, at vores naboer kom og var dybt ulykkelige over, at vi skulle flytte. Vi var også kede af, at vi skulle rykke væk fra dem, men altså herregud, så langt var der heller ikke. Men så gik det 14 dage efter, vi havde skrevet under på grunden heroppe, og så kom naboen og sagde hej. Nabo, vi bliver stadig ved at være naboer. Jeg synes, der er for langt at køre nytårsaften, når man har fået en lille en på. Så naboerne, de bliver ved med at være naboer. De bliver ved at være naboer, ja. Og bor ind til siden af. Og stadigvæk vores bedste venner. Ja. Det er dejligt. Det er vi simpelthen så glade for. Og husdyr har jeg også. Ja. Som skræmmer hele kvarteret, kan du nok høre. Tror vi kan kalde på dem. Stanley! Ejo! Ejo! Stanley! Det er nogle dejlige dyr. De lyster så godt. Ja, det er skønt. Hvad er det for en larm at lave? Det vil vi ikke have, det. Jeg er fuldstændig forvirret over det her, fordi der er så mange varer. Man skulle tro næsten, at de har købt ind til det hele år. Måske bliver der atomkrig eller et eller andet, eller også er de bare kort til metro. I bliver nødt til at gå, så jeg må være alene, så jeg koncentrerer mig. Det bliver i hvert fald noget med melon til en afveksling. Så sidder jeg og hygger os med fødderne op og så en gang Amager-kiks. Amager-kiks, det er også godt. Oh. Og en stor kande kaffe og en god film i flimmeren, eller et godt program i fjernsynet, der sådan, ej. Vælger også noget, det er sådan meget omhu, eller? Det er der, maleri der. Det har ikke været særlig dyrt, men det er 25 år gammel til jul, så det gav Kjeld mig i julegave det første jul, vi var gift. Og det var vores første billede overhovedet til vores hjem. Og jeg er stadig lige glad for det, og det har fulgt med at være vores sofastykke lige siden. Den her kalveborg skal vi have sat over.
og olie i gryden, og den skal være rygende varm, og det kan I se, at den er. Så bruger man den af. Nu bruger man den der færdig. Så kommer man grøntsagerne i, dem deler man i 8-dele, de her løg, gulerødder, altså i store stykker, tomaterne og kartoflerne, når man bare være sådan her. Den bruger man af i oliven, når man har taget kødet op. Men så skal grøntsagerne op igen, fordi kødet skal have 2-3 timer, og det skal grøntsagerne selvfølgelig ikke have. Så op med grøntsagerne, ned med kødet, måske en lille smule honning, og vand på, og skal den stå og småsimmer, og så kommer grøntsagerne i de sidste 3/4 en halv time deromkring. Men nu går jeg ud og læser søndag før længere. Og det skal jeg have købt, fordi der var udsalg simpelthen. Det er et udsalgskab. Ja, det er et udsalgskab. Jeg synes, det passer lige til os. Ja, billederne der, det er Annette. Det er jeres datter. Ja. Det eneste barn i huset. Jeg har ikke været så flink til at gå til fotografen med hende. Det har været sådan mere hjemmebilleder, man tager lige her og nu, ikke? Fordi situationerne er meget mere naturlige, når hun løber og leger og har løbet og lavet et eller andet. Sådan, så man snuppede hende lige i farten. Hun bor stadig hjemme, jeres datter. Ja, hun er ikke til at få smidt ud, altså. Ej, det er ikke sådan lige på falderet. Ja. I kommer til at savne hende, gør I? Selvfølgelig gør vi det. Der bliver lidt tomt her. Vi får god plads, og der bliver lidt tomt. Det er ikke det her. Jo mørkere man bruner sine grøntsager lige til grænsen, jo smukkere ret formen, fordi så de brune grøntsager lidt sort giver en mørk farve i sovsen, og det er ret flot. Men det her nede i bunden af gryden, skal man ikke være så bange for, der tager man lige, det arbejder man lige af. Fordi det er så også næsten at give udmærkelse, men det er ikke rigtig brændt, det er jo bare banket lidt, altså. Man ønsker sig nogle gange at få et stort hus og en god plads, men i virkeligheden så knokler man evigt altid for at få den gode plads, for at betale den gode plads. Og så kan man godt spørge sig selv, om det er arbejdet værd, ikke? Fordi man har heller ikke tid til at nyde. Nu ser vi bruger ikke den her stue. Og det er fordi, man har ikke tid til at sidde her ret meget, fordi man skal ud og tjene penge til det her store, dumme hus, ikke? Så en gang imellem, så spørger man sig selv, altså, er man mere lykkelig i sådan et hus, end man bare i vores lille hus ude i Skovlunde? Det er man ikke. Løgnen i bunden, ikke? Og så kører jeg det ovenpå. Flåede tomater. Den der brædepande, der sidder en masse kraft i. Det kan vi lige så godt få med. Så skyller man lige i vand sådan her. Og så skyller jeg jordskrus med. Ja. 66, der købte vi det der skab. Vi gik på Gamle Kongevej en tur en aften. Og så sagde vi, ej, det er altså et pænt skab, det der. Det ville vi gerne have, hvis vi engang fik slået pjalterne sammen. Og så var det lige dyrt nok til vores pengepunkt dengang, men så fik vi lov til at købe det for at betale 75 kroner om måneden. Til, hvis du skal have den op. Det binder lidt efterhånden. Ja. Det er gæsteskabet, det her måske. Ja, det er gæsteskabet. Men 75 kroner om måneden? Ja, og det er betalt nu. Og det er betalt, ja. Okay. Ja. Men det tog lang tid at få det betalt, synes jeg, fordi det var ud af en elevløn, som ikke var ret meget. Og vi synes, det var mange penge dengang. Så ser vi, jeg har fundet i køleskabet. Torskelevertræn. Jeg troede, det var det lavt fra fortiden. Det er det værste i hele verden. Alle børn hader det. Det skal de have til forret. Død eller kridte. Ja, vi kan ikke nænde smide sådan noget ud, fordi det er jo... Ej, det rummer en masse minder. Det gør det bestemt. Ja, det gør det. Dejlige minder. Ja. Sådan et stykke kylling der, det chopper vi op, laver sådan en lille fræk salat, og så sætter vi en pocheret æg til, så er der ikke et øje tør. Og skal de altså bare æde den der torskelevertræn. 68 var et skelsættende år på mange måder. Ja, det må man sige, det var. Det må man sige, det var. Der var både vores bryllup, og så var der mit store sologennembrud med Vi skal gå hånd i hånd, som var både holdt baseret på hitlisterne, og som var den første på den allerførste dansk top, der var nummer 1. Så det var et spændende år. Og derefter så gik det videre med dansk top. Mm-hmm. Det i stor stil. Ja. Har du aldrig haft lyst til at falde tilbage på Mathilde Pigtruds Museum? Jo, det har jeg, fordi jeg er jo selvfølgelig... Det er en rigtig gammel rocker i ham. Altså, jeg er jo barn af generationen med Elvis Presley og Tommy Steele og Cliff Richard. Og en gang imellem, så flipper jeg da også ud. Og det gør jeg da også, når vi er ude og optræde sammen. Okay. Stadigvæk, så spiller jeg... Jeg kan ikke tåle at høre, at Kirsten spiller rockmusik, så må han lige op og... Hvad tror du, når på et eller andet tidspunkt, når Kjell nærmer sig panikalderen? Tror du så, at vi kan se nogle sider af ham? Vi har glemt lidt. Ja, det tror jeg. Det ved jeg ikke. Men han er vild med rockmusik. Mm. Ja. Han ser bare ikke sådan ud, vel? Sød mango. Så bliver sådan en lille smule eksotisk. Og så er man i gang med eksot, så tænker man straks. Melon.
til, det er vores gæsteværelse. Vi har en del venner i Jylland, og de skal jo have et plads at sove på, når de kommer. Så der kan de være herinde, og så spiller vi jo et... Ja, uha, der er en hel masse kasser og rod her. Det er fra stadigvæk fra vores sølvbryllup, og der står en masse ting og sager her, som vi ikke har fået fjernet. Jeg var jo ikke klar over, at I skulle sådan rundt og undersøge hele huset. Og så kommer vi hen til Annettes værelse, som snart bliver ryddet op. Tømt, når hun flytter. Og det næste er så soveværelset. Og der kan jeg se, at vores kære gamle hund har fundet sin yndlingsplads. Det at ligge midt på sengen, det er bare skønt. Dejligt. Og så er der badeværelset lige ud til højre. De der roser, dem skal vi bare have. Dem kan vi lave sirup med. Det her, det er en rose. Og jeg bliver en lille smule poetisk, når jeg får sådan en i hånden. Men rent faktisk er den god til at lave mad med. Det man gør, det er, at man laver en tyk sukkersirup, og hvis vi kan finde noget vanilje, er det helt perfekt. Så tager vi de her æbler og skærer ud. Prøv at lægge mærke til den flotte røde farve, de har. Skærer vi dem ud, så lægger vi dem ned i sirupen sammen med en lille smule obligatorisk citronskal. Og så serverer vi den til en flødeskum, som jeg pisker, og kommer en masse chokolade op i. Jamen, så går vi ned i kælderen. Det er der, vi tilbringer en stor del af dagen. Der er nogle trofæer, kan jeg se her, hængende på vej ned til kælderen. Ja, det er intet mindre end til platinplader, som vi fik i anledning af dronning Margrethes 50-års fødselsdag i 1990, hvor vi indspillede en fødselsdagssang. Kan jeg huske det? Det tror jeg, den var. Det tror jeg, Annette kan den meget bedre, var. Annette! Annette! Ja. Kan du ikke huske tillykke, Margrethe? Jo, så tillykke Margrethe, hvis ikke du ved det, så vil vi fortælle det nu. Du er den dejligste blomst i hele Danmarks have. Op med sukker, så bliver det måske til karamel. Jeg skulle rulle til karamel. Pas på! Du er os, og vi er dig. Var det ikke sådan? Det var godt, det du har. Nej, god tur. Tak, Annette. Så går vi i dybet. Spørgsmålet er nu, om den blev brændt. Den er helt på toppen. Husk at skylde de her rosenblade. Det kunne være, der var en eller anden havemand, der havde sprøjtet dem. Er noget, du får designet det her, Hilda, eller...? Noget af det får jeg syet, og noget af det, det finder jeg simpelthen, og så køber jeg det, når jeg ser det, fordi det kan lige være, man siger, der er det. Nogle gange, når man får syet et eller andet, så ser man ikke ud, som man havde forventet, man ville se ud, når man får det, vel? Man har en drøm om, hvordan man ville komme til at tage sig ud i en bestemt kjole, og når man så har fået lavet den, så siger man, man skulle have været lidt tyndere, eller man skulle have været lidt højere, eller man skulle have været noget andet. Højere var du ikke på det der bryllupsbillede, men du var måske tyndere? Ja, det kan man også godt sige. Hvad vejede jeg dengang? 42 kilo. Og Kjeld var også noget tyndere, kan man godt se. Skønhedsoperationer? Altså, jeg har jo fået suget min lår, som jeg engang sagde, og det ved Gud og hver mand i Danmark, at jeg havde nogle ret så brede baller, eller ret så brede lår, så jeg kunne ikke komme ned i stramme kjoler. Så det har jeg sagt ja til, men om jeg skal have gjort mere, det ved jeg ikke. I øjeblikket, der holder jeg det ud, som det er. Hvad holder det så, det med de der suge baller? Det var faktisk dejligt, fordi når man er størrelse 42 nedom og størrelse 38 opom, så er det svært at finde tøj. Og det var det, der fik mig til at hoppe på sådan en tur der. Og jeg har ikke fortrudt det, det vil jeg sige. Jeg har været glad for, at jeg nu kan finde sådan noget tøj, der passer både over- og underdel på én gang. Det dufter sådan et eller andet af mormors stavderbed. Der er sådan et eller andet poesi i det, ikke? Det er så sjældent, vi kokke får lov til at være poeter. Først var det Donkis og alle drengene på landevejen, og nu blev dig og konen. Savner du måske noget af det der drengeliv?
Nej, det gør jeg ikke. Det er sjovt nok, fordi der er selvfølgelig kommet mange sådan skægge stikpiller til. Nå, det er ikke som i gamle dage, var der derude med gutterne og sådan noget. Nej, det må jeg sige, det savner jeg ikke. Jeg synes, det var nogle sjove år sammen med drengene, hvor der blev spillet en masse kort og lavet skæg og ballade. Det synes jeg var vældig sjovt. Men jeg må nok sige, at de seneste år, hvor jeg har været sammen med Hilda på landevejen, det er de år, jeg har nydt allermest. Er du en følsom mand? Det må jeg nok hellere spørge Hilda om. Det tror jeg nok, jeg er. Absolut. Han er meget følsom. Han er meget kærlig og meget romantisk. Det tror jeg nok er godt for mig. Jeg er sådan en mere praktisk gris. Er det romantikken og passionen, som vi taler om her, den der holder et ægteskab i live så mange år? For vores vedkommende, der har det nok været, at vi er gode til at snakke sammen om tingene. Altså der er ikke noget med, at vi går og stikker noget under stolen. Nej. Vi tingene frem på bordet, lad os få taget de konfrontationer, der skal tages. Og vi har gjort meget ud af at lade hinanden beholde de små særheder og de kendetegn, der er ved hver af os, så vi har beholdt vores individualitet. Så er det tid at komme de her på. Måske skulle jeg lige vise et enkelt lille bitte fisk her. Så der er nok nogen, der godt kunne tænke sig at vide, hvordan man finder ud af, om sådan en satan her, den er mør. Og det nemmeste måde at finde ud af det på, altså for det første kan man mærke det, kødet skal kunne simpelthen falde fra hinanden, og det kan det ikke nu. Man kan også gøre det, at man lige skærer en lille lunds. Og så skubber man i det. Men en del af sladeren omkring jer, den stammer jo også fra det glansbillede, man har af jer. Det er vi jo nok også selv lidt skyldige om. Så nu tager du sådan et billede, som hænger derovre på billedet. Det er billedet. Jo der er også meget glansbillede, det ikke? Det er jo så rart at have en etiket på folk og sådan putte den ned i en boks. Og der er vi blevet til det der romantiske ægtepar. Som sagt, vi er selvfølgelig også, vi er ikke selv uden skyld i det. Det er da klart, vi har ligesom spillet med på den der. Men på et tidspunkt, der bliver man så træt af ikke at kunne genkende sig selv. Altså man synes, at det er noget plastik, noget mærkeligt, uvirkeligt noget, det der bliver skrevet om en mange gange. Og sladder findes der bestemt også en hel del af i vores branche. Men der er jo det pudsige ved sladder, at der er jo aldrig ikke nogen, der ved, hvor den kommer fra. Hvordan opstår sladder egentlig? Og det er vi blandt andet skrevet en vise om på vores seneste CD. Det kunne jeg godt lige sådan røbe, hvor sladderen kommer fra. Fordi det kan jo godt være, at der er nogen af seerne, der sidder og spekulerer på, hvor kommer det fra? Og dog, vi kan vel give dig et vink, måske et par. Hvis du nu står og tænker, hvor kommer snakken fra? For lige nedenunder bor en, der hører alt. Hun siger det gerne videre, har bageren fortalt. Ikke til at tro det, men faktisk er det sandt. Den fyr, der bor på anden sal, er lige så intrigant. En impulsiv hønsesalat af de rigtige kyllingerester fra i går. Der er den her okseborg med masser af grøntsager, som vi har snakket om. Og så skal vi ikke glemme vores lille aperitif. Dejlig torskelevertrang. Mm. Gå. Og en lille citron. Kæreste Pernille og Heiken. Det er mig en stor glæde at kunne tilbyde jer på mere af jeres eget køkken. Men jeg har lavet sådan en lille drink her, som jeg synes, vi skal starte med. Mm. Ligesom tequila, I ved, man tager først salt, og så bunder man, og så citron. Og så snakker vi om, hvad der er bagefter. Ah. Så det var noget, jeg fandt inde i jeres køleskab. Det ved jeg godt, hvad jeg er. Det ved jeg også godt. Det var levertræn. Ja. Jo. Derfor du ikke har noget i dit plads. Det er sjovt. Jeg havde noget torske levertræn. Så er der denne her. Den er også lidt tricky. Der er ikke noget levertræn eller noget farligt i det. Det er hønsesalat af den rask kylling, der var inde i køleskabet. Ja, det kan jeg se. Og så er det sådan nogle stegte æg. Lavet i æbleskivepande, så de får den fasong. Og de der stritter her, det er bambus.
Nej. Jo, så gammelsignalerne skal jeg lige demonstrere. Man tager kun lige den ende her. Mm. Den spiser man. Det ser spændende ud, hva? Og det dufter. Mm. Det er gammelt, hva'? De her blomkål her. Det må du gerne se om den side. Det er godt lækkert. Ej, det smager godt. Det er godt kød, du har købt. Ej, det smager godt, det her. Hvordan har det nu her ovenpå at få invaderet jeres køleskab og jeres hjem? Er det jo lidt af chok til at starte med? Ja, men resultatet det ser ud til at være godt. Det smager så dejligt. Mm. Det er så mange roser, tror jeg, det har fået før. Men vi glemmer at drikke. Det er gerne gøre. Ja. Skål. Skål. Tak for en dejlig middag. Velkommen. Ej, vi er jo ikke helt færdige nu. Nej, den sidste, der har jeg været lidt på raid ude i jeres have. Kan I se, hvad det her er? Blommer, kan I se? Det er blommer og lidt æg. Hvor kommer de æbler fra? Hvor så? Må du gå ud i vores have? Fra havet. Kan I se, hvad der ligger ovenpå her? Ikke bæret, tænker jeg på, men det andet her. Det røde her er kun lidt sammen. Ja. Hvad er det for noget? Sjovt. Det er simpelthen roser ude fra jeres bed. Roser? Jeg har en eller anden svaghed for, at i min dessert også lave sådan en sirup med roser. Hvis nu, jeg kan lukke jer til at lave en autograf på den her lille tegning, og det skal I jo gøre begge to, så er det sådan, at det gør alle andre, som medvirker i programmet også. Og så på et eller andet tidspunkt, så holder vi en lille auktion, og så sætter vi den her hue, og så får vi en masse penge ind, og så giver vi dem til et godt formål. Og der må jeg selvfølgelig godt lige komme et forslag til, hvad I synes, det skulle gå til. Jesper Klein, han foreslog, det var UNICEF, men det siger du selvfølgelig, det har han jo med i, ikke? For eksempel, og så Forsøgsdyrenes beskyttelse. Forsøgsdyrenes beskyttelse, det synes jeg også er en god idé. Det synes jeg også er en god idé. Altså, jeg tror, vi får så mange penge, så vi kan give lidt til hver. Så tak for det i hvert fald. Og tak fordi, at tak, vi så må komme her. Helt for rygen og røve jeres køl. Jo, jeg kommer i morgen kl. 6. Skål. Jeg kommer lidt før, så vi skal have mad i ordentlig tid. Ja, okay. Hallo. Der er godt nok tomt her, hva'? Men jeg tror også, vi to trænger til at komme på kø, hva'? Ja, der er der plads nok efter Boserup og Tømte. Skal vi så ikke bare sige pænt for det? Det kan du da godt, men jeg siger tak. Så må det vist være nok. Kommer på besøg.